Her til Andreas Gramskov Hansen. Det har ikke været så meget spil ind over midten. De gange, de har forsøgt det, der er det ikke gået så godt. Ja, langt indkast fra Claudemir. Og igen... så tager han den op med hånden, tror der er frispark, og i stedet for så bliver der straffespark. En kæmpe brøler her af Andreas Bjelland. Jeg ved ikke om... det er jo ikke første gang, man hører en ekstra fløjt på stadion. Her kommer klubspillet efter det lange indkast. Så samler han bolden op der. Dommeren har ikke signaleret noget som helst. Med hænderne i hvert fald. Den kommer han ud til, Jesper Hansen, men ikke på returen. Ja, Nordsjælland-spillerne, de står nu uden for billedet og er meget, meget utilfredse med dommer Peter Rasmussen. De mener, at de 20 starter lidt, og det er de faktisk ret i. Der er faktisk rumspark. Bolaños sætter fart på, lægger den ind. Han er ved at hæve trøjen af Adu. Rødt kort kan det vel ikke være tale om andet, end han slipper sammen med gult. Hvad så? Skal anden gang være lykkens gang? Ja, der sidder den sikkert. Men igen, det undrer mig altså lidt, at medmindre der er sket noget med reglerne, siden jeg sidst tjekkede dem, at han ikke er lidt mere opmærksom på de her spillere, som stormer ind.